Nu skal vi lave noget ansigtsmaske. Vi skal lave sådan en wellness-agtigt på en måde. Ja. Nu skal vi have ansigtsmaske på sådan noget. Og vi er lige i gang med, hvis det er hjemmelavet opskrift, eller vi laver den selv, eller vi har selv fundet på. På en gulerod og kogt lidt vand, som vi lige gør her. Wapti, til den bliver sådan blød. Ja. Til den bliver kogt. I kender godt kogt. Lille smule honning. Lidt banan. Ja, lidt banan. Og så noget olivenolie. Og så putter vi det på ansigtet bagefter. Ja. Så jeg tænker bare, at vi går i gang med at mase det her banan. Gør det ikke? Jo, og det bliver, altså det er ikke sådan verdens største. Ja, så nu har vi most noget banan, fordi vi skynder os lige lidt. Ja, og nu laver vi sådan en. Vi putter noget honning i, og nu laver vi så også en ny, fordi vi har fundet noget avocado, og det tænker vi, det smager også godt. Så vi tager halvdelen af gulerøden til den ene, altså til den her med bananen. Og så den anden halvdel til det her med avocadoen. Og så skal vi se, at hun er rigtig dårlig til det, og jeg er rigtig vild til det. Men vi ses i den næste klip, fordi at, yes, det er nok ikke så fedt, at de ser det hele. Fordi at det tager lidt lang tid, tror vi. Yes, nu er vi nået lidt længere. Jeg har puttet lidt honning i og sådan lidt. Og vi tænker, at citronsaft måske også var godt. Så det putter vi også i. Og så har vi den. Så vi den der det gryde, den larmer rigtig meget. Skal der også lidt i her? Ja, bare sådan. Fordi det her, det er ikke nogen fast opskrift. Det er egentlig selv har. Hvor gør det hold i fingrene, når man er sov? Okay, jeg går lige over til den lortegrød her. Så lader vi lige gøre det. Og det er gået. Jeg vil sige, der er gået. Og vi knokler bare. Så vi har lige puttet en gulerod i. Den er lige sådan en halv gulerod, hvor vi er kommet til at brænde gryden. Og vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Den er helt sort i bunden. Ja. Den er lige så sort som det nu, der ligger der. Jeg håber, vi kan ordne det med noget vand. Nå. Se senere fra det muntre køkken. Ja, vi har så lige aftalt, fordi at, gryden ser ikke så godt ud stadig. Men vi har så lige aftalt, at at du drak min vand. Nej, at hun valgte 3 ting, jeg skulle putte i den med banan. Det var så noget, det her, noget O'boy, noget tomatketchup. Og jeg valgte, at hun skulle putte lidt Monet-sauce, noget, hvad står der? Jeg ved ikke, hvad det er. Nå. Og så sådan noget her, det er faktisk noget beregnet til det, og så noget te. Så det ser vi, hvordan det går. Så det blev så resultatet af bananen og avocaden. Der kommer nogle selfie lige om noget, hvor vi har dem på, og så skriver vi, før de kommer, hvad det er for en af dem. Så de kommer nu her.